Alright, så lad os lige lave et eksperiment. Jeg filmer en YouTube-video. Jeg giver den YouTube-video en catchy headline omkring, hvad andre unge begår fejl, og så ser jeg, hvor mange unge mennesker kan få til at klikke på den her. Jeg har i hvert fald fået dig til at klikke på den, så mit første delmål her med opnået. Min næste delmål, det er, at du sætter den færdig og rent faktisk lærer det, jeg gerne vil lære dig, og implementerer det i dit eget liv. Fordi jeg lover dig for, hvis du implementerer det, jeg lærer dig i den her video, i dit liv, så vil du opleve over de næste par år, det er ikke noget, der sker i morgen eller i år om morgen, men du vil opleve over de næste par år, at du generelt set vil nå meget længere med alle de ting, at du foretager dig. Det er en ting, som jeg selv har implementeret fra mange år tilbage, og arbejder med hver evig eneste dag i dag. Det er også noget, som at jeg har et rigtig stort fokus på i mit online mentorforløb, hvor jeg har hjulpet flere tusind mennesker til at skabe deres egen vej, til at blive iværksætter og få frihed, og få den her hverdag, de rigtig gerne vil have. Så det er én ting, men der er mange perspektiver af det, og der er mange facetter af det. Let's get going. Alright, så det bliver faktisk rigtig sjovt det her. Videoen handler om tålmodighed. Det vil sige, videoen var under 10 minutter, og jeg kommer til at se et par dage efter at launche den her video, hvor mange ser den rent faktisk til ende. Og jeg forventer ikke særlig mange ser den til ende. Jeg forventer tværtimod, at dem der ser den til ende, det er dem der får fucking succes i deres liv. Og igen, undskyldningsbrug. Men det er fordi, den her pointe er rigtig vigtigt for mig at fortælle. Når jeg fortæller folk, at jeg mediterer 5, 10, 15 minutter hver evig eneste morgen, så er der folk, som vrikker øjnene af mig og vender øjnene, og jeg ved ikke hvad. Jeg ser til gengæld, når jeg er over på Joe & Juice og Hidden Sandwich, rigtig mange andre mennesker, som jeg vender øjnene af, som jeg tænker, altså, hvad er det, der foregår her? De sidder med deres telefon, tager billeder af gulvet, tager billeder af deres ansigt, for at holde streaks med 50 mennesker, som er fucking ligegyldigt. Vi er blevet vant til i dag med Facebook, med Instagram, med Snapchat. Vi får hele tiden notifikationer, og den her fucking telefon, den ejer rigtig mange unge mennesker i dag. Så du må nødt til at udvide din tidshorisont. Hvis du bruger 2, 3, 4, 5, der er nogen, der bruger en 6, 7, 8, 9 timer på deres telefon om dagen. Du kan se det, hvis du har en iPhone ind under skærmtid. Og prøv at, du bliver vant til, at ting kommer med det samme, og du gør det kun sværere for dig selv. Fordi hvis sådan en dag, at du skal have et eller andet, og du skal opnå et eller andet kæmpe, og så du så ikke kan få det efter en uge, så kommer du til at blive ked af det, og blive sur på dig selv, og du er ikke god nok, og så tager du dig bare selv ned på et langt lavere niveau, frem for at blive vant til, nothing nice comes easy. Alright, så der er to løsningsforslag på at øge din tålmodighed og udvide din tidshorisont. Men hvad giver det dig rent faktisk? Jeg har været en lille smule inde på det, men lad mig prøve at gøre det super konkret for dig. Når du har givet den gas i 3 måneder, så er du bedre end dem, der har givet den gas i 2 måneder. Når du har givet den gas i 6 måneder, så er du bedre end dem, der har givet den gas i 5 måneder. Når du har givet den gas i 1 år, er du bedre end dem, der har givet den gas i 11 måneder. 2 år versus 1 år, 3 år versus 2 år, 5 år versus 4 år. Du kan sammenligne det med, når du har gang i 1 år, så har du en cykel, der kan køre 20-25 km i timen, og du skal altså træde hårdt, du skal altså give den gas for det. Efter 2 år, så har du en scooter, der kan køre måske 40-50 km i timen. Og hvis du så vælger efter 2 år at prøve en anden forretningsmodel, eller prøve en anden sport, så skal du starte forfra og bygge cyklen igen på et år, osv. osv. Modsat, hvis du bliver ved i 5 år, så har du det, der svarer til en Bugatti Chiron. Og den kan altså køre 480 km i timen. Og det vildeste er så, at så er du bedre end alle dem, der arbejder i 4 år og 11 måneder. Plus, at lige pludselig alle dine venner har også det, der svarer til en Bugatti Chiron. Jeg siger ikke, det er den bil, I kører rundt i, men jeg siger, at space level er at køre 480 km i timen. Så det vil sige, ligegyldigt om I får konkurrenter, ligegyldigt om der kommer andre spillere ind, så efter et år, så kører de 20 km i timen, og du kører 480, hvis du har lyst til det. Så man kan sige, at det er lettere at få succes i 2022, fordi der er så mange muligheder. Der er så meget gratis viden på YouTube. Det er helt vanvittigt. Jeg bruger selv meget tid på det her. Jeg har mange af mine kammerater, der bruger tid på det. Jeg har også mange kammerater i udlandet, der bruger rigtig meget tid på det. YouTube er der rigtig meget værdi på. Du kan også gå på Google. Du kan oprette en gratis business manager. Du kan oprette en gratis hjemmeside. Prøv at muligheden er kæmpe, kæmpe, kæmpe store. Problemet er, der er så mange muligheder. Så det vil sige, så prøver du dropshipping, så prøver du affiliate marketing, Amazon FBA, så prøver du marketing konsulent. Det var ikke lige noget for dig. Så laver du content creation. Du prøver 10.000 ting, og du ender altid kun med at have en cykel, frem for at fokusere på én ting de næste 5 år og gå efter den her Bugatti Chiron. Så en ting er, at din telefon, den svækker din tålmodighed, som gør, at din underbevidsthed ikke forstår, at der er en rejse for at opnå en god destination. Det kan godt være, at din bevidsthed forstår det, men din underbevidsthed er altså ansvarlig for 90, 92, 93, 94, 95% af dine handlinger og dine beslutninger. Så det vil sige, hvis du bliver ved med at bruge din telefon, hvis du bliver ved med at hele tiden få dine notifikationer, så gør du din underbevidst vant til, der er ikke nogen rejse, der er kun en destination, og så bliver det rigtig, rigtig, rigtig svært for dig. Så det er den ene ting. Og den anden ting, det er faktisk, at telefonen, den gør også, at du bliver mere og mere og mere introvert. Fordi du er vant til, at du kan tage et billede, slette det. Du kan tage et billede, redigere det, sende det. Du kan hele tiden vælge, hvad er det, du gerne vil, og hvordan vil du gerne fremvises på internettet. Eller du tager en snap, du ser ikke så godt ud, du tager bare en ny en. Sådan fungerer det bare ikke i den virkelige verden. Du kan ikke sidde i et møde, sige noget forkert, gå
kunden siger nej tak til dit tilbud, og så kan du lige gå tilbage i tiden, og så kan du sige, ej, vil du være, jeg siger noget andet. Så du kan ikke redigere ting i den virkelige verden. Alright, så lad mig lige hurtigt prøve at forklare dig noget. Der er det, der hedder dopamin. Dopamin er et stof oppe i hjernen, som får dig til at føle dig godt tilpas, og du synes, det er super dejligt at få. Når du tjekker Instagram, du har fået en like, så skaber det dopamin i din hjerne. Dopamin, det får du også, hvis det er sådan så, at du starter en virksomhed, og pludselig tjener 50.000 kroner om måneden, fordi så føler du dig som en succes. Men hvad nemmest, at få et like på Instagram, eller starte en virksomhed og tjene 50, eller 100, eller 200, eller 300.000 kroner om måneden, eller for den sags skyld, få 12-tallet af skolen. Der er ingen tvivl om, at like er meget nemmere. Vi er blevet vant til i dag, at vi kan opnå vores destination, vores målsætning, uden overhovedet at gøre noget. Det vil sige, at vi har det fysisk rigtig nemt, men vi har det psykisk rigtig svært. Fordi vi er vant til, at vi kan tage vores computer, gå på Netflix, starte en film, stop den. Start en film, stop den. Start en film, vælg en ny. Prøv at høre, dengang jeg var 10 år gammel, og min mor inviterede mig i biografen, så glædede jeg mig i 14 dage for at komme ind og se den her film, og jeg lover dig for, at jeg så den hele vejen til enden. Så man kan altså sige, at der er rigtig få ting i dagens samfund, som man skal arbejde for. Det vil sige, at man bliver vant til, at man behøver ikke den her rejse, man kan bare hoppe direkte til destinationen. Men hvis du forestiller dig at få succes som iværksætter, det handler om at gå op ad 20 trappetrin. Hvis du tager et skridt ad gangen, så skal du nok komme derop, og det kan godt være, at det tager 2, 3, 4, 5 år, men det er altså ikke særlig lang tid, hvis det kan ændre dit liv fuldstændig. Tværtimod, hvis du prøver at hoppe op, så brækker du næsen, og så falder du hele vejen tilbage, og så falder du faktisk ned i et minus i stedet for. Hvis du gerne vil fjerne og eliminere den her illusion af, din underbevidste tror, det er nemt at få succes, og der er en destination uden nødvendigvis at komme på en rejse, så skal du starte med at meditere 5 minutter hver evig eneste morgen, og derefter så skal du hoppe ind på din telefon, så skal du slukke alle notifikationer, der overhovedet er. Jeg håber, du kunne lide videoen, har lyst til at give den et like, kommentar og subscribe. Alle, der gør det inden for de første 24 timer, deltager i konkurrencen om 500 kroner til Shaping Tomorrow og 1000 kroner til Ark Copenhagen. Så det var det. Over and out. Vi ses.